Hej med jer. Så er det blevet tid til at optage video. Det er altså lidt specielt at skal til at undervise på den her måde, men nu prøver jeg. Det fede ved at undervise, det er jo, når man har sådan nogle herlige unge mennesker som jer omkring en, og at man kan have en dialog, og man kan snakke om, hvad er skidt, hvad er godt, og hvordan er det lige, vi gør det her professionelt. Det kan vi selvfølgelig ikke her, eftersom det er envejs kommunikation. Men nu vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver kransekage så professionelt som muligt. Vi er udfordret af, vi er herhjemme, så vi har nogle rammer, som vi må undvære. Det store lækre bageri, professionelle opvaskemaskiner, bord i den rigtige højde og alt det andet. Men vi må prøve at få det bedste ud af det. Jeg drejer lige kameraet lidt ned mod bordet, så I kan følge med i, hvad jeg laver. Men nu har I i hvert fald set, at det er mig. Og så håber jeg, at lyden følger med. Jeg har gjort klar her på bordet med noget kransekagemasse. Det er selvfølgelig rørt op efter opskriften. Et kilo XX, hvor vi tilsætter 400 gram helt almindelig sukker, melis. Og så tilsætter vi 75 gram pasteuriseret æggehvide. Det er æltet godt sammen, og det må man rigtig gerne gøre dagen før, fordi så bliver massen nemlig mere smidig. Så skal I også rigtig gerne bruge en marcipankniv, en kniv, plastikkniv, fordi den er super god til at skære marcipan. Den klister nemlig ikke fast, det gør en metalkniv. Og så har vi udstikkersættet, som I forhåbentlig også alle sammen har fået fat i. Og der skal vi så have talt 10 ringe op, fordi det er en 10 ringes top, vi skal have lavet i dag. Nu så den skarpe seer, at jeg lige tog den midterste fra, og det er fordi, den er simpelthen for snolle. Den er for lille. Det kan man ikke kalde en kransekagering. Så, vi tæller 10 ringe herfra, og dem tager jeg lige fra, så I kan se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det var der. Så. Nu ved vi, det er kun de 10 ringe, der vi skal arbejde med, og så kører vi aldrig galt i det. Så har jeg taget silikonemotten her også, og det er fordi, det er suverænt bedst at bage på en silikonemot. Den har så meget tykkelse, at den beskytter bunden lidt mod at blive brændt, og så bliver det en rigtig flot blank bund, som er nem at få af. Og bagepapir er sådan set okay, men det beskytter bare ikke nær så godt mod bagningen og varmen nedefra, som en silikonemot den gør. Så nogle håber jeg også, I er fat i. Så har jeg her på bordet målt 80 cm op, og det har jeg bare gjort med en tomstok. Men jeg har lige sat to stykker tape på i begge ender, så jeg ved, at det her det er 80 cm. Så nu skal jeg have rullet de 240 gram kransekagemasse ud på 80 cm. Nu er det heldigvis et træbord, jeg har her, og det håber jeg også, I har derude. Men plastikborde, altså laminat, kan selvfølgelig også bruges. Marmor er også rigtig godt. Men jeg kan godt lide den modstand, der er i et træbord, så massen ligesom følger rigtig godt med. Hvis der skulle ske det, når I ruller, at den går fra hinanden, altså sådan der, så lad være med at starte forfra. Lad være med at krølle det sammen. Og begynde igen, det giver ingen mening. Man kan sagtens rulle det sammen, selvom den har været gået i stykker. Det betyder ingenting. Prøv at se, nu kører den igen. Så her, der er det lidt vigtigt, at I prøver at dreje jeres hænder lidt, så I kører lidt på skrå. Hvis jeg ruller sådan her, så vil der komme aftryk af de her 10 pølser her, og så vil den køre i bakkedal med kransekagemassen her. Så derfor, prøv at dreje jeres hænder en anelse indad, sådan at I får en mere glat flade ned mod kransekagemassen. Og så ruller vi bare stille og roligt derudad. Husk, man kan rulle ud af, men man kan altså også rulle tilbage. Det er bare ved at skubbe lidt sammen i stedet for at trykke ud af. Men nu skal vi ud på de 80 cm. Det er ved at nærme sig nu. Det var i hvert fald fint i den ene anden. Ah, der mangler lige lidt der. Vi kører lige lidt endnu. Sådan. Så ligner det noget. Så skal den trykkes trekantet nu. Og det skal den, fordi at det er den måde, vi kender dansk kransekage på. Det er ved at trykke den op med håndroden. Og det gør vi simpelthen ved at trykke den sådan her.
stille og roligt. Jeg trykker primært på midten, og så med en skrå hånd, sådan at den stadigvæk er tyk i midten og tynd i toppen. Og det vil sige, at den jo er blevet trekantet, når vi skærer den over. Nu retter jeg den lige så pænt til som muligt. Glat, fin og flot. Så kan vi lige prøve at lave et snit her, så I kan se, hvad jeg mener, når jeg siger, at den er blevet trekantet. Sådan der. Så vi har den fine, trekantede facon. Godt. Vi skærer den fri, rejser den op. Og så skal den så lige trykkes lidt fast, sådan at den står pæn og flot og glat. Og ja, det skal bare være super duper. Yes. Så er vi klar til at begynde at lave vores ringe. Og jeg har taget en lille skål med her med lidt hvedemel i. Og det har jeg for at undgå, at kranskagemassen klister fast til de her metalringe. Det kunne have været lækkert at have dem i plastik, men det har vi altså ikke. Jeg tror også, at metal er mere holdbart. Men jeg kommer en lille smule mel på, bare lige sådan en lille støv, for at undgå det klister. Hvis jeg har brugt flormelis, så vil det jo skifte farve ind i ovnen til at blive brunt karamellagtigt. Så derfor kan jeg ikke bruge det. Nu starter jeg lige med at skære den i en vinkel af 45 grader herover. Det håber jeg, I kan se. Det kan man vist godt. Og så sætter jeg ringen på her, og så kører jeg tæt rundt. Sådan, at den kører rundt her. Så lige præcis der, hvor spidsen af kransekagen peger på, der skærer jeg de 45 grader igen. Sådan. Og så prøv at se. Lige der, der skulle den gerne passe fuldstændig perfekt ind der. Og det gjorde den sørme. Det var godt nok lækkert. Så skulle det gerne køre sådan her ret fast fremadrettet. Sådan. Og så stiller I dem over på bagepladen. Og når I har stillet den der, hvor I tænker, den står bedst, så må I fjerne ringen. Men ikke før. I skal ikke flytte rundt med de her kransekageringe, før at I ved, de står, hvor de skal. Og så kan man lige så nemt lige løfte ringen op, og så stille den væk. Så er den klar. Og så er det altså forbudt at flytte rundt på dem og fingerere ret meget med dem. Vi tager næste ring. Og nu er den jo skåret skrå der. Så vi kører bare lige 45 grader og rundt der. Og der hvor den peger på, der skærer vi igen. Sådan. Og prøv at se, hvor dejligt det så lige passer. Ved at lukke den sammen der. Bingo. Så er den på plads. Super. Afsted med den, og klar til baning. Og sådan kører jeg egentlig alle ringene fra ende til anden. Så jeg tror, vi springer lidt i filmen her, og så gør vi lige det, at vi viser tre forskellige versioner af en top. Fordi når vi har lavet den mindste ring, så skal der jo en top på. Toppen kan se ud på tre forskellige måder, eller jeg viser jer i hvert fald lige tre forskellige måder. Sådan en her vil jo have samme facon som kransekagen, altså at den fortsætter op i spidsen som den der. En anden mulighed, det er at man simpelthen bare laver en plade, hvor man trykker den flad. Den her kan være rigtig god, hvis der for eksempel skal stå en konfirmand ovenpå. Så det er jo højsæson for konfirmationer lige nu. Og så den sidste. Læg lige mærke til, at alle former starter med, at man laver en kugle. Og der laver jeg simpelthen bare ikke gør mere ved den. Det er bare en kugle, der kommer der. Og så vil jeg vise jer, når vi når dertil, at de er bagt, hvordan vi kan sprøjte dem på forskellige måder. Godt! Jeg tænker, det var første runde. Det gik da meget godt. Lad os så komme i gang med at bage. Yes, så er vi tilbage. Heldigvis så har vi fået bagt vores kransekager nu.
Og ja, vi er jo nødt til at zoome ned på produkterne, så I kan følge lidt med. De skulle komme lige der. Sådan. Og nu er det jo rigtig dejligt, hvis vi lige kigger lidt efter og ser, hvor flot de rent faktisk er bagt. Jeg har haft alle 10 ringe her på, og nu i det tilfælde her, så har jeg de tre forskellige toppe. Og det er jo faktisk lidt sjovt at se, hvor forskellige de bærer. Kuglen er jo langt den flotteste med en lys kant og en rigtig flot bund. Og gylden er flot. Men prøv at se, hvad der sker med toppen. Når man laver toppen sådan lidt tynd og lidt spids, jamen så brænder den jo. Den er meget mørk i toppen. Og så er der platformen her, som jo var den, der var god til for eksempel en konfirmand eller et eller andet. Og den er sådan pænt gylden. Så det er bestemt okay. Ellers, de andre ringe, synes jeg er bagt rigtig flot, selvom det er sådan en hjemmeovn. Og nu handler det så om at samle. Så jeg skubber lige dem her lidt væk. Og så skal vi have styr på glasuren. I kender jo opskriften på glasur, og jeg har simpelthen rørt en sprøjteglasur her, æggehvide og flormelis. Selvfølgelig har jeg sigtet flormelisen 2 gange, for at være sikker på, at der ikke skulle være nogen klumper i. Og så har jeg rørt den i så lille en skål som muligt, så der ikke hænger en hel masse mærkeligt op ad siderne. Konsistensen, det handler jo rigtig meget om at blive dus med det her. Men prøv at lægge mærke til, glasuren løber. Men ikke mere, end at den sådan lige kan ligge sig lidt lagvis og som tråde hernede i glasuren. Er den for tynd, så render den simpelthen ned over kagen. Er den for tyk, så er den håbløs at trykke ud. Plus at så ligger den meget oven på kransekagen, så den nemt springer af, når vi skal til at håndtere den. Så kornetten. Den regner jeg med, at I har styr på, men for en sikkerheds skyld, så kan vi lige lave den. Trekantet stykke papir. Drej rundt, sådan at den strammer op her. Tjek, at hullet er fuldstændig lukket. Helt og aldeles i, så spids som muligt. Folder den rundt langs kanten der. Man kan dobbelt lukke, hvis man har lyst til det. Og så er vi klar til at fylde glasur i. Lad nu være med at fylde for meget i. Jeg plejer at sige halv op. Men nu må vi lige se. Jeg har ikke lavet mere glasur end højst nødvendigt her. Så jeg kommer lige den sidste klat i der. Sådan. Ja. Og så lukker vi. Luk ind mod midten, og så simpelthen fold fra begge sider, sådan at man får en lille aftrækker her til sidst. Der, så har man simpelthen klumpen der og tryk på med tommeltotten, og så laver man et lodret tryk ned på glasuren, ned mod spidsen. Er man nu venstre hånd, så er det nøjagtigt det samme, kører man bare over i den anden side. Og så klipper vi et lille hul. Og det hul skal være fuldstændig vinkelret på. Altså den skal være hellere klippet for lidt af end for meget til en start. Så nu prøver vi lige at se, hvordan det der det gik. Altid test et andet sted end på selve kagen. Det er en fin størrelse. Den er klar. Så er jeg så heldig, så jeg har sådan en drejeskammel her. Og det ved jeg godt, vi ikke har på skolen, men der skal også være lidt fordel i at arbejde herhjemme. I kan gøre det derhjemme, at I tager et stykke pap, og så kan man også godt dreje rundt med det, hvis man gerne vil have det nemt til at flytte sig. Så skal vi have lagt glasur på, og glasur handler jo under ingen omstændigheder om at gøre kagen sødere. Det handler om at dekorere kagen. Og det betyder, at vi skal bare have lagt de her fine, pæne, tynde snore hele vejen rundt. Så pænt, så jævn og så ens som overhovedet muligt.
Hvis der er overskud til det, så må I gerne sørge for, at den er nøjagtig lige så pæn indeni, som den er udenpå. Og så er der selvfølgelig nogen, der siger, jamen hov, vi kan jo ikke se den indeni, når først kransekagen er samlet. Nej, det er muligt, men I skal huske, at kransekagen skulle jo gerne på bordet og være en del af pynten, og efterfølgende være en del af kaffen, desserten. Og der bliver den jo delt op i små stykker. Og på det tidspunkt vil man jo kunne se både udvendig og indvendig. Så prøv at lave samme afstand mellem stregerne. Og så prøv at komme ordentligt ned mod pladen her. Eller fadet, hvis det er det. Og så skulle vi gerne have det til at passe, når vi kommer rundt her. Yes. Ikke så tosset. Så tager I næste ring. Og det håber jeg nemt, I kan se. Ellers så kan man jo sætte nummer på dem. 1, 2, 3 og 4. Men det er nu ret nemt at se, at den her den passer her. En lille ting her, det er, at lige så snart man har sprøjtet den nederste kransekage, så putter man den næste ovenpå, mens glasuren er våd, fordi så limer den simpelthen sig selv sammen. Det er en misforståelse at begynde at komme chokolade på her. Det gør vi til overflødighedsrundt. Det er en anden lektion. Når I samler kransekagen, så er det eneste sted, I kan se, om den er lige, det er opfra og kigge lige ned i midten. Så vil I kunne se, om den er samlet rigtigt. Så kører vi ellers videre her med næste etage. Så er der lige toppen tilbage. Toppen vil jeg godt lige vise særskilt. Den her plejer jeg at dekorere ligesom kransekagen, hvor vi simpelthen bare sprøjter stregerne, ligesom der er på resten af kransekagen. Sådan der. Den der er oplagt som en spiral. Så kan vi også få dækket lidt af den der sort top, der er der. Man skal holde tungen lige i munden for at ramme den der spiral. Sådan. Og den sidste, og det er så den, jeg vælger at sætte op på kransekagen. Den kalder vi Tuborg-klammen. Det vil sige, at man starter på midten, kører ned til siderne, op og have fat i midten, ned til siderne. Sådan kører man egentlig bare hele vejen rundt. Nu kan vi lige dreje den lidt der. Så I kan se. Og så er det her også en rigtig flot afslutning på kransekagen. Et lille tricks op på toppen, det er, når man har den våde glasur her, kan man sådan lige rette den lidt til og lave den til en spids, som går lige op. Godt. Vi er
Vi er simpelthen kommet i mål. Nu putter jeg lige toppen på, når jeg kan røre ved glasuren. Og så er kransekagetoppen færdig. Selvfølgelig skal den dekoreres med chokoladesnirkler, chokoladesommerfugle, eller hvis den skal passe til et tema. Det kunne være en virksomhed, der har reception eller jubilæum. Så kunne der stå et firmanavn i marcipan og chokolade ned ad siden. Man kunne pynte den med serpentin og bordbomber, og så er det beregnet til nytår. Fødselsdag, masser af flag, og man kan skrive navn på. Put marcipan roser i bunden. Der er uendelig mange dekorationsmåder. Men nu har I i hvert fald grundprincippet til en 10-rings top. Og grundprincipper, det er det, vi arbejder med på grundforløbet GF2. Tak for nu.